HP's ambition, det er selvfølgelig at gøre det nemmere for børnene, når de kommer på hospitalet, at de får en lidt bedre oplevelse og ikke kommer ind i de her helt hvide og sterile rum. Og man kan sige, at i stedet for bare at give en pose penge, jamen, så vil vi gerne give det, vi er gode til, det vi kan. Det der er vores kernekompetence, og det er at printe. Jamen, det er jo en fordel for alle mennesker, der er noget venligt at kigge på. Så vi sætter stor pris på, at der er kommet en venlig flade på væggene derinde, så vi kan se, at det bare ser mere venligt ud. Det er vigtigt, at børn er helt rolige, når de er i MR-scanneren. De begynder at blive sådan lidt bekymrede. Man kan godt se, at de synes, det er lidt farligt område, de kommer ind i. Vi har en hel masse udstyr, der ser farligt ud. Så når vi har noget andet at aflede opmærksomheden med, så hjælper det meget på deres humør. Og vi er altid med på at lege, særligt hvis det er noget, der gavner vores børn og unge og vores familier, der er her på hospitalet. Så jeg løb hen til afdelingsledelsen og spurgte, om det var okay, at jeg brugte denne her mulighed. Og så startede hele det her show her. Vi har det, der hedder vandbaseret latexprints, som er rigtig, rigtig nemt at sætte op. Det er rigtig nemt at arbejde med, og efter det er blevet sat op, er det også meget nemt at rengøre. Så det gør sig jo rigtig, rigtig godt, specielt på hospitaler. Det drejer sig om på H.C. Andersen Børnehospital, det er, at vi skaber nogle børne- og familievenlige rammer, hvor børn føler sig hjemme og trygge. Det, der er vigtigt, og for os, for at det er en succes, det er jo, at netop at det gør noget godt for børnene, at de faktisk kan slappe mere af og gå herfra med en lidt bedre oplevelse, end hvis det bare var hvide vægge, de kiggede på. Og det er jo så det, vi gerne vil kreere, det univers. Og det er det, vores teknologi kan. Den kan være med til at tage et trist og kedeligt rum og gøre det til noget helt fantastisk. Gøre det til et lille eventyrverden. Og det er det univers, vi gerne vil kreere her for børnene. Børnene, de er blevet gladere, og de kommer ned i nogle børnevenlige omgivelser, hvor de føler sig trygge og hjemme, og derfor medvirker de til at få lavet en MR-scanning uden bedøvelse langt oftere end tidligere. Jeg synes, det gør en kæmpe, kæmpe stor forskel. Og det var også dejligt at se Theodor, hvordan han også bemærkede tingene og synes, det var rart at være i de her omgivelser.